jeg synes, at i alverdens statsbasis er vi allerbedst lykkedes med at få inddraget det, som autisterne de kommer med, når det kommer til politik. Det er klart, at når vi begge som forfattere har jeg meget fortrolig med målgruppen på VUC, så har vi også en indsigt i, hvad der rører sig. Og en af de ting, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at de erfaringer, som bliver bragt ind i huset på VUC, at de kommer i spil. Og der synes jeg, at det er egentlig det allervigtigste, det er, at vi har hele tiden spillet det op, så der kan drages paralleller mellem det, man har i forvejen, og det, man skal til at tilegne sig. For at gøre stoffet relevant for kursisterne, har vi dels valgt nogle temaer, altså vi har valgt at tema opbygge det, sådan så det var nogle temaer, som var genkendelige for vores kursister. Det er så noget med naturen, noget med familie, noget med at fejre forskellige højtider osv. Og så har vi forsøgt i høj grad at inddrage kursisternes erfaringer fra deres hjemlande, sådan så at det at være flersproget skulle ses som en ressource frem for at være en eller andet benspænd. Men i stedet for har vi forsøgt at sige, at de erfaringer, man har, dem kan man jo faktisk godt bruge, når man skal indlære både et nyt sprog, men også i den grad få yderligere kendskab til den kultur, man skal til at leve i. Jeg håber, at når kursisterne de arbejder med alverdens dansk som materiale, at de føler sig anerkendte, og også at de oplever en anden vis form for tryghed med de elementer, som de møder, både emnemæssigt, men også på den måde, som materialet er skruet sammen. Vi har efter, at materialet er udkommet, fået en feedback fra lærere, som bruger det. Og meldingerne tilbage er, at det er så dejligt, at der endelig findes noget, som opfylder, kan man sige, læreplanens krav, og som retter sig direkte mod de faglige mål for faget. Og ikke mindst er man rigtig glad for, at der slutter bogen med et forslag til, hvordan man kan lave en faglig dokumentation, som dokumenterer, at man faktisk opnår de færdigheder, som fagsprogene de kræver. Altså fordelen ved, at man har det som en e-bog, kan være, at man har jo nogle muligheder, som den almindelige trykte bog ikke har. For det første synes jeg, at det, at der altid er en oplæsningsfunktion i sig selv er god. Jeg synes også, at det er rigtig godt, at man forholdsvis nemt kan få ordforklaringer på ord, som er svære, eller begreber, som virker svære. Så tænker jeg, at det der med, at man kan arbejde med de elementer, der hedder at lytte til et sprog, det er jo det, som e-bogen kan, som den trykte bog i hvert fald under ingen omstændigheder kan hamle op med. Og derfor kan man lave nogle gode opgaver, synes jeg.